Hej, det her er min screencast. En analyse af She Loves You. Vi har en form, som hedder intro, første vers, anden vers, omkvæd, tredje vers, omkvæd, outro. Introen er omkvædet. She loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you, yeah, yeah, yeah. Og så starter formen, som jeg har haft introen, og så første vers, anden vers, kommer der omkvæd, går tilbage til tredje vers, så omkvæd og outro selvfølgelig. Taktarten er 4/4, og tonearten står i G-dur. Vi har et motiv her i starten. She loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you, yeah, yeah, yeah. Og det har jeg også kaldt for et hook. Og et hook, det er noget, man sådan let hæfter sig ved, som man husker meget let. Melodien, den bevæger sig trinvist, og den bevæger sig meget cyklisk. Altså at den cykler, hvis man kan sige det på den måde, omkring den samme tone. Den bevæger sig meget lige ud. Den har ikke så store spring, og heller ikke så store intervaller. Jeg har sagt, der er noget klar parat start skal jeg lige finde det i B, i omkvædet, som er hernede, som starter her. Og det er she loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you, yeah, yeah, yeah. And with a love like that, you know you should be glad. Og det har jeg sagt er klar parat start. Yeah. Hvis jeg lige hurtigt bevæger mig tilbage til det cykliske, så for at have gjort det mere spændende, så er der puttet en anden stemme på nogle af stederne i versene og også i omkvædene. Ja. Så har jeg noget noget harmonisk analyse med en den har en e-mol her, så det vil sige, at den starter på en tonika parallel, og så går den over i vekseldominant 7 til noget subdominant, videre igen til noget subdominant herover, og så noget tonika, og så går den over i verset med tonika parallel 7, som jeg også vil kalde en tonika afledning, fordi der kommer en tonika her ved G, og efter så kommer der en tonika parallel, nej, det er faktisk bare en tonika parallel 7. Så har vi en B-mol, eller en H-mol, det er dominant parallel 7, og en D7 er en dominant 7. Og så har vi tonika igen, tonika parallel 7, dominant parallel 7, dominant 7,
Og det sidste, det er tonika og tonika parallel. Ja, den der C-mol her, den har jeg ikke lige helt kunnet regne ud. Så ja. Jeg har nok ikke gjort det helt klart med formen, så den vil jeg lige hurtigt sige. Med at vi har introen her, she loves you, det har jeg sagt. Så kommer der A her, som er versene. Og hernede, der starter B. Og så ja. Og så kommer outroen selvfølgelig til sidst. Som jeg ikke helt har noteret ned, men umiddelbart vil sige var and with a love like that, you know you should be glad. Yeah. Nok mest det der yeah til sidst. Ja, det var sådan set hvad jeg havde.